Vi har den alle ved siden af. En kæreste kan lugte, at man har fise på sig. Det er 100 meters afstand. Hvis du har været sammen med en anden, så er det slut, jo. Benægt, benægt, benægt. Hej, Frank. Dag. Tak for sidst. Kender I hinanden, eller? Nej. Vil du godt sige, hvem hun var? Ved du? Jeg går ikke videre, før du har sagt det. Hvor kendte du hende fra, Silje? Kæft, Balmar. Må du være en? Ja, nej da. Har du også fået en straf for det sidespring? Det var en hård straf.